Alle tingene skal puttes rigtigt på plads. Rumle klemmer tiden og hører ikke, at lemmen op til loftet åbnes. Han glider efter træklodsen og opdager først, for sent, at hans far står lige i glidebanen. Rumle brager lige ind i ham. Faren samler staven op og kigger på Rumle. Det er min gamle stav. Rumle får at vide, at hans far har spillet ishockey som dreng. Men da det var en usikker karriere, valgte han at overtage herregården efter sin far. Ligesom du engang skal overtage gården efter mig, fortsætter han. Staven er lavet af en trætrold fra naboskoven. Det er de bedste snedkere i verden. Må jeg få eller låne staven? Spørger Rumle forsigtigt. Faren, der ikke er vild med at Rumle bruge al sin tid på ishockey, vil ikke låne den ud. Og siger derfor nej. Rumle bliver sat i gang med at vaske igen, og faren går ned ad stigen med staven i hånden. Lige inden han forsvinder, så minder han Rumle om, at når han er færdig her, så skal der skovle sne på gårdspladsen. Rumle tager kost og spand og drejer om hjørnet og starter med at vaske længe nummer 2.